Når jeg kan se, at mit barn er træt, og jeg ikke kan hjælpe hende til at falde til ro, så føler jeg jo bare en største afmagt. For der er ikke noget i verden, jeg hellere vil hjælpe hende til, end at falde til ro. Men er det okay, Musso? Det er okay. Det værste, det er, når hun allerede, når vi ligger hende, skriger. Når jeg sidder deroppe, så tænker jeg bare sådan, hvad er det, jeg gør forkert? Hvad er det, jeg gør forkert? Altså, hvorfor er det, der er sådan her? Hvad er det, jeg skal gøre? Det er rigtig, rigtig vigtigt, at barnet føler sig tryg. Der er ikke noget mere vigtigt. Hvis barnet ikke føler sig tryg, vil det ikke kunne overgive sig til søvn, så vil det ikke kunne give slip på dagen og alle oplevelserne, og det vil ikke kunne sove roligt og godt. Så hun ligesom bliver betrygget i, at det er okay, og I er der stadigvæk. I har ikke forladt hende. Hun er virkelig ikke ladt alene i verden. Som jeg tror måske er den følelse, hun godt kan have, og derfor bliver hun så bund ulykkelig. Så det er også sådan en daglig konfrontation med det her med, at jeg er nok ikke en god nok mor. Altså, det synes jeg er hæsligt. Det er ikke meningen, at børn skal græde sig i søvn. De skal kunne overgive sig til søvnen trygt og roligt og uden at være ulykkelige.